Hej, jeg hedder Ove. Jeg arbejder med vandbehandling hos Kryger. Det her er vores Aquamat vandfilter, som laver blødt vand og typisk bliver brugt på kaffemaskiner. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man skifter sådan et filter. I udgangspunktet behøver man ikke værktøj, men det er en meget god idé at have en spand og en klud. Jeg starter med at lukke for vandet. Så kan jeg skrue de her slanger af. Der vil altid komme noget vand ud. Derfor har jeg lige spanden klar. Oi. Der sidder nogle O-ringe på de der tilkoblinger, der skal man lige tjekke, at den ikke er faldet af. Ligesådan i den anden side på selve filteret, så er der også en O-ring, som man lige skal tjekke, stadig er der. Et trick er at tage det brugte filter og lægge i en køkkenvask og lade vandet løbe ud. Nu tager jeg så det nye filter og kobler på. Jeg gør altid det, at jeg lige skyller filteret en lille smule igennem, inden jeg kobler på til. Så sætter jeg lige den anden slange på. Og så kan jeg åbne for vandet igen. Og så skal der altid tørres lidt op bagefter. Det var det. Nu vil jeg tage og få regenereret det brugte filter.